Hvad så sammen, velkommen til endnu en ny vlog her. I dag, som sagde, har jeg gjort i går vloggen, der hedder det, vi tager smut i Babuen igen. Og fordi vi er her så tidligt, så er der bare nada mennesker. Så vi har de fire trampoliner her for os selv, og jeg begynder at have sådan lidt bedre min nakke i hensyn til i går. Så vi vil opvarme lidt, og så vil vi komme i gang med alt muligt sjov. Vi er her cirka kl. 3, og så skal vi fisse hjem, så det bliver awesome. Men stay tuned, og let's go. Der er sådan utrolig, utrolig dødt lige nu. Det er sådan, jeg tror sådan legit, vi er de eneste to på trampoliner. Jeg tror nok et par stykker børn, inden vi ser ved springområdet. Men her til gravene, der er vi de eneste, der har det hele. Det er voldt sjovt. Så jeg er stadig sådan, jeg kan godt mærke efter, at jeg hopper lidt nu her. Jeg har en smule ondt i nakken endnu. Nu regner vi lige at stille kameraet afsted, og så kører vi lige nogle flips til grav eller et eller andet. Bare lige sådan, fordi folk får lidt. Og så kommer vi tilbage bagefter. Så skal vi play some music. Jeg tænker sådan en måde, hvis man kunne gøre for at opvarme det hele sådan bedst muligt, så sige, at mig og Patrick, vi vil køre nogle små challenges mod hinanden. Altså bare sådan små basic ting, som ball out eller et eller andet, bare sådan for at komme i gang, så vi bare får lov. Så vi gør ikke, Patrick? Nice. Ja, vi to skal også finde, hvad vi skal lave. Okay, nice. Min tur. Nice. Okay, vi har lige kørt lidt i det her. Skal du høre. Hej. Vi har lige kørt lige der, sådan en challenge, som for sjov, og nu tænkte vi at sige, hvad der er. Jeg rammer sgu herind, og så hopper vi rundt her. Her til at starte, og så går vi på springtrampolinen. Ellers så går vi bare på springtrampolinen først. Kan vi jo. Og så skal vi gøre det, så kan vi tælle rundt dermed. Så vi ses imellem. Okay, min ankel gør en smule ondt, men jeg tror, jeg vil være varmet nok op, til vi kan begynde at køre en dobbelt skruer. Og dobbelt back, dobbelt front, dobbelt. Du skal køre dobbelt front. Ind på skumgraven. Så der regner med at gå ind nu her, så lige blive ordentligt varm der, eller så vil vi optage den igen. Okay, jeg døde i går på min dobbelt bund, eller på Patricks trampolin. Jeg har lige kørt nu her, hvor jeg ikke dør, så det er pænt dejligt. Jeg har også kørt med dobbelt back, men det er med, jeg har så ondt i min ankel. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet efter i går. Det var men... lavet, hvor mange skruer var det? Nå, er det 2,5. Så rådte du videre rundt. Jeg tror, det er fordi, hvis man kigger her på, så jeg lavede sådan her. Så fik jeg så drejet hele min krop med rundt, mens foden den blev der. Og det gør nemlig. Sådan er det, at jeg får... Vi kører, hvad hedder det, double back nu her, for at Patrick op til det, så hvis jeg kan få en clean double back og en double front. Måske en double board out igen, og så skal Patrick prøve her senere i dag, hvis han kan. I hvert fald, vi går hjem og prøver at køre sådan en double front ud til gavn igen. Det burde han godt kunne. Hvis han ikke kan det, så sparker jeg ham i løgn. Helt andet. Så, men... Let's go. Vi har lige mødt en knæk på 14 år, som også er sådan tumbler og springer, og det møder jeg fandme mange af herude, det er meget mærkeligt. Men jeg prøver lige at lave en nogle scener med ham, hvor jeg vil smække musikken over, og så hopper han rundt og forhåbentlig ikke brækker nakken, fordi så kunne det være, det bliver clickbait, så kunne det være, det for vise af det. Det finder vi ud af, og senere skal Patrick løbe stoppe front, når han lige tager sig sammen. Det vil sige sådan, lige inden vi tager hjem-agtigt et eller andet. Så vi kører lige nogle scener med Esben. Og slap da Allan derovre. Og så, hvad hedder det, tager vi den derfra. Han er sådan pæn crazy, pæn crazy, men det er sådan lidt ligesom alle dem, de sådan møder, der går til spring, eller stopper dem, Ja, ja. Lidt sløret, men vi fik til dig. Så nu vil vi prøve at se, selvom vi, vores flip er lidt lort, men så vi prøver lige at skifte fra her til top til lidt, og så få nogle flips derovre. Og så skal han snart lave hans dobbelt front. Så når du gør sådan noget der, går dit hår, det kommer sådan bagefter. Prøv sådan, det gør det. Så er det lidt. Så vi prøver lige at skifte til at optage os og købe nogle flips eller noget. Det er mere fint. Vi
Vi har fået skaffet os den store tramp igen, og nu skal vi se, om vi kan køre nogle tricks derpå. Patrick er ikke så vild med den igen, fordi han åbenbart mener, at den er for god. Så må du køre ting stående. Så jeg skal prøve at se, om jeg kører nogle double ball outs og double back og sådan noget. Vi fik lige sådan en lille session med mig, der kørte flips før, hvilket var meget fint. Du skal bare have flere ind over, det var mega awesome. Så altså, flere tricks ind over, og begynder at komme lidt flere, og begynder at snakke lidt med folk og sådan noget, men der er ikke så mange i dag, som der har været før, så der har været mange flere. Så, men det er fint, det er hyggeligt. Og det er dejligt. Så kan I se her, mine rush-strømper. De er bare begyndt at blive snippet. Men det er simpelthen fordi, jeg er herovre. Så går det simpelthen bare i stykker. Så når man sådan tænker over sådan i længden med, der ikke var så mange før. Der begynder at komme flere og flere, og flere finder der spørger til os. Sådan. Det er meget sjovt. Han går rigtig. Jeg nåede faktisk at få det. Jeg nåede at få det med. Gør det igen. Easy. Så hvis du har et stille kamera, så skal vi køre nogle skills igen. Og folk de går mega mærkeligt på, når jeg står sådan her. Okay, vi har lige fået hoppet lidt rundt og fået filmet af det der, men jeg tænker, at jeg skal prøve at se, at jeg kan stikke en rekord i kabooms, så nu begynder jeg at blive bedre til dem. Og jeg tror, det er en 6 eller 8 stykker, så hvis jeg kan få 10 kabooms, det kunne være dope, tænker jeg lidt. Så jeg skal lige have Patrick til at optage det, så den ikke bare står. Optag. Så er jeg bare. Okay, på grund af manglet tid over, at Patricks far skal bruge bilen kl. 4, så valgte vi at sige, okay, 2:30, der smutter vi, så vi kommer på Mac'en, og så vi kommer hjem, og så kan jeg redigere videoen. Så den er ude før kl. 1:30 om natten, hvis alt går vel. Så hvis I kunne lide den video, så husk at smide et like, det kunne være mega fedt. Og hvis I ikke kunne lide den, så vil jeg også smide et dislike, men gå ned i kommentaren og skriv, hvorfor I disliker, så jeg kan gøre det bedre til næste video. Det kunne være awesome. Men nu skal vi på Mac'en. Ikke? Jo. Yay. Vi ses igen i næste video. Har varmt herinde i skubben vindue.